Frederik fra Dansk Fliselærer her. Lad os tage et kig på efterårets flisetrends. Lad os starte med Capri Space. Det er en flise, hvis du ønsker et ekstraordinært design på dit nye fliseprojekt. Denne serie fås i flere forskellige farver. Her er en af mine personlige favoritter. Lavona-flisen er en eksklusiv flise med rigtig mange flotte detaljer. Denne flise er netop landet fra Italien. Fliseserien hedder Bar og er et eksklusivt Jura-marmor look. Denne flise fås i 3 forskellige farver, og den er bare flot. Cosmopolitan-serien fås i 3 forskellige farver. Det unikke ved den her serie er, at den fås i det her format, som giver blandt andet mulighed for at lave et sildebensmønster. Serien fås også i 60x60 og i 120x120. Ønsker du et lækkert terrasse-look, så er Goldone-serien sikkert et godt match for dig. Goldone-serien kan nemt kobles sammen med andre materialer og farver. Vores kunder har også efterspurgt skifferlook. Det har vi lyttet til. Her har vi Verbier. Den fås i 3 forskellige farver.